Ja, velkommen til den varme stol på TV2. I dag har vi besøg af Sofia Legende. Hun er en god snap, og hun arbejder i en skobutik, og de sælger 2 par sko om dagen. Så cirka, det er god løn. Men for Sofia er der mere end det. Så hun vil gerne prøve at vinde noget i den varme stol i dag. Så lad os præsentere Sofia. Hej! Sofia er 39 år og født i Canada. Ja, jeg har taget lidt smågodter med. Altså, hvis jeg skal være ærlig, skal jeg have nogle ting med. Der er allerede begyndt at være varme herinde i studiet. I har ret til den varme stol i dag. Jamen, prøv at høre her, Sofia. Nu tror jeg, vi vil begynde med det første spørgsmål. Ja, begynd I da bare. Altså, du skal kun svare ja eller nej. Ja. Men jeg skal nok sige, hvis du må svare andet. Har du nogensinde haft en rød bluse på? Det er et meget svært spørgsmål. Jeg bliver nødt til at ringe en ven op, hvis jeg kan det. Det kan du godt. Hvem vil du ringe op? Jeg vil ringe til Paris Hilton og spørge, om hun ved alt om mig. Okay, ring. Hej, Paris Hilton. Ja, jeg vil bare spørge. Har jeg haft rød bluse på nogensinde? Okay, ja. Okay, men så siger vi det. Ja, hej. Det har jeg ikke. Nå, men hun siger nej. Lad os se, hvad diktatoren siger. Du er ret, Paris Hilton er en lille guttermand. Nå, nu siger den, det går så godt. Du har vundet 1000 kroner indtil videre. Du har 2 linjer tilbage. Du har spørg publikum, eller 50-50. Ja, så er jeg med på. Okay, næste spørgsmål. Okay, jeg vil tage ham til at ende. Du er nødt til at tage det lidt på. Næste spørgsmål. Har du nogensinde været i seng med Paris Hilton? I have to ask now. Du må ikke ringe til en ting. Nej, okay. Skal vi huske? Du har en 50-50, eller spørg publikum. En gang så gør jeg en gravid. Eller hun gør mig gravid. Altså Paris Hilton? Ja. Vi er jo rimelig tætte. Ej, det passer ikke. Jeg har ikke været til nogen Paris Hilton. Nå, men du vil ikke på 50-50 eller noget? Nej. Godt så. Det er svært. En af dine 50-50 år. Så nu har du kun en. Du har kun den der 50-50 tilbage. Du har ikke den der spørg publikum tilbage. Fordi at... Nej, du har begge tilbage. Men du er røget ned på 0 kroner nu. Næste spørgsmål. Har du nogensinde gået i en blå bluse? Blå. Gentager jeg. Blå. Blå bluse? Ja. Det er... Så... Undskyld, der er en fejl her. Lilla Amandia. Lilla bluse. Ja. Lad mig se. Okay, jeg har faktisk farven skrevet ned hernede. Blå. Lilla? Ja, det har jeg gået med. Det er svært, den siger. Det har du ikke. Du på. Den siger du ikke, at gøre med en lille bluse. Så det må vel være rigtigt. Du skal altså bruge din 50-50 år. Er det ikke rigtigt? Det skal jo da, fordi de udløber om 3 sekunder. Næste spørgsmål. Har du nogensinde haft en størrelse 42 på? 42 til lidt lille. 56 sko på. Det er lidt for lille. Har du nogensinde haft størrelse 100 i 2 sko på? Nu skal jeg være ærlig, for jeg har skrevet mange ting ud af mine ringe. Ja, det har jeg. Jeg har sådan. Du tør ikke bruge en 50-50? Nej, det tør jeg ikke. Nå, du tør ikke bruge en 50-50. Det er desværre forkert, Rani. Vi ses om 2 timer. Der er reklamer. Har du brug for en ny parfume? Så prøv parfume. Love Dance. Den er god. Og vi har den nye Senior Picture Body Stopper.
Det er da god. Goddag. Goddag. Sidder du godt? Ja. Har du børnepensionsbarn, ikke? Ja. Har du realkredit? Ja. Har du sko? Ja. Fiona Bank. Det kan lige bedre. Parship. Mere end 30 forskellige parhedstræk. Prøv en uge gratis. Ja, på Parship.dk. Og nu er vi tilbage med Sofie. Nå. Hvad synes du så om reklamerne? Ja, de var mega gode. Især den der med nykredit. Jeg har endda selv en nykredit, altså. Det er nogle virkelig gode reklamer. Hold nu munden! Ja, næste spørgsmål. Har du nogensinde gået til fodbold? Ja, det har jeg. Okay, det er rigtigt. Næste spørgsmål. Har du nogensinde været i seng med Robert Paddington? Den med far, han er pisseklam, og nej, det har jeg i hvert fald ikke. Okay, desværre. Her når Sofie ikke længere. Se næste gang, om hun nogensinde kommer i live hjem. På Whoopty.com, så meget for så lidt. Og du skal stille mig spørgsmål til. Og her har vi Pede. Nå, Pede. Hvad synes du så om Whoopty.com? Whoopty. Er det sådan en kage, der sådan glider lige så stille ud af ovnen? Og så er det Whoopty. Nej, Pede. Men hvad sælger du? Jeg sælger hårvidere. Og nøgler og hash. Og det gør det ikke hos Whoopty. Nej, det gør Whoopty godt nok ikke. Men Whoopty sælger mange andre ting.